Eller Bjørne. Jørgen spark, man skal mindst være 9 meter væk, hvilket gør det umuligt. Ej, et fintet lille hjørnespark der. Så har Manu den. Ja, det er håbløst over mål. Ui. Åh, det var frygteligt det der. Fredsvagt har stjålet bolden, kommer aldrig tilbage. Og det er altså stadigvæk Torsten Schack. Muligvis den største mand i Thy og omegn, der skal være på målet. Han har jo altså ikke samme fysiske ramme, som han har vælgertilslutning deroppe. Det er lidt fysisk, at du lige på hinanden. Så er det Manu, der har skudmuligheden. Manu misbruger igen. Det er en fysisk duel mellem Martin Henriksen og Troels Ravn. Altså, banderne skal jo ikke sælge som skråt bagefter, de skal kunne genbruges. Jørgen Arbo. Jens Joel er nede og ligge i den afslutning. Og der er hårdt pres på Torsten Schacks mål lige nu. Den bliver for kort op mod Manu. Forlænget. Manu, der prøver med en karate hælspark. Den er ude til røde. Var det tranen, vi så igen? Eller var det en anden fugleart? Rødkast. Så vil jeg muligvis sige, at det var en dodo-fugl eller en anden, der forhåbentlig snart er uddød. Og det sparketeknik kan ikke bruges til noget. Højt stort direkte, 2 hænder over hovedet, ja. Skal afleveres til. Manu prøver at fyre den ind i benene i håb om noget klumpmål. Måske også det bedste bud, de røde lige nu har på en scoring. En form for shotgun indkasttoren. Øj, hele afleveringen er de helt skarpe. Så kan der plukkes, og det tror jeg også Troels Ravn lurer på. Så er der hjørne til rød. Kæft, de står og pakker sig lige nu. Og der bliver pakket som en slags powerplay. Nu har vi nævnt ishockey flere gange, Sebastian. Ja, det er jo rent indendørs bare på med meget vand. Indendørs fodbold er en form for regnudgave. Sådan er på hende. Der røg Jens Joel ned. Er benet okay? Vi holder os stadig på 1 med næseblodet. Troels Ravn prøver direkte. Jens Joel følger op. Han får de så er der reduceret. Stillingen er 4-3 til de blå. Ja, de prøver at trække tiden. Vi lader bagud til Torsten Schack. Op til Martin Henriksen. Men så rent prøver det umuligt. Og den pasning er lige ved at komme igennem til Manu. Jens Joel kører ned ad linje. Overloader simpelthen venstrefløjen på røv. Det er ikke et dårligt ting. Et form for taklingsforsøg. Ej, det er et godt clear. Lidt skills for publikum. Det er et blot indkast. Og så bliver den vippet, den bliver så. Ja, så. Er der bolddrengetillæg til Anders? Hvad er bolddrengtillægget oven i mine 0 kroner? Manu forsøger sig med et hårdt skud i sammenføjningen. Troels Lund med indkast, men det er ikke fordi, at de er super hurtigt op ad banen hos de blå. Og muligvis bare ride den her 4-3-føring hjem. Det er ikke... Det skal dreje, og så... Den skal jo røre. Den skal jo røre. Det har ikke været det offensive festfyrværkeri, vi så for første halvleg den her gang. Nej, hverken fest eller fyrværkeri. Kom lige hjem, Jørgen. Men festfyrværkeri i den her samling er heller ikke noget godt. Endnu en af de her fysiske dueller mellem Troels Ravn og Martin Henriksen. Men så rent takter sig selv. Klassisk radikal adfærd. Ser endnu en gang meget offensivt, Manu. Han bliver dobbeltteamet. Manu sender den til. Nej! Efter lidt fummel Det bliver ikke mere spændende end det her. Jens Joel til 4-4. Det er godt, vi fik ham ud af målet. Det har i den grad vist sig at være til bonus. Og Jan Johansen nede i de røde mål har også stået fuldstændig sikkert her i anden halvleg. Kan blå psykologisk komme igen? Det er det spændende nu. Så er det 4-4. Hvad siger tiden, dommer? Troels Poulsen prøver at se, om jeg kan finde en bedre vinkel.
I dag, Troels. Sådan der. Jeg tror ikke, Troels Lund er adgangslet til Vild med Dans. Jeg anede slet ikke, der fandtes nogen, der gerne ville gå i Christian Jensens fodspor. Manu Sareen, 31 forsøg, rammer han målet. Nu virker det som om, at Troels Lund Poulsen lugter blod igen. Det kan Martin Henriksen. Det kan være, at de har byttet trøje. Jens Joel fangede defensivt igen. Lars Lauritsen sparker i silderbolden, men han er lynhurtig på fødderne. Og så bliver der... Troels Lund er på spil igen. Hold lige. Altså, bolden flyver faretroende hurtigt på det her underlag. De to tidligere kampe er jo altså endt med en sejr til henholdsvis blå og til rød fløj, så det her er tredje afgørende. Ja, det er en stor finale, kan man sige, så man kunne ikke må tage sejren til tidligere. Vinder, der gjorde det så strålende. En hæld! Ikke så. Der er et godt samarbejde mellem Torsten Schack og Troels Lund, det må vi sige. Så er det den boldsikrede Troels Ravn, der i den grad, altså han er virkelig... Nej, han gør det igen, Jens Joel med et hat-trick her. Og så står det lige pludselig 6-4 til de røde. 6-4 rød. Så er det altså tid til et storstilet offensiv fra Troels Lund og Veslige. Og de har nu sendt Torsten Schack op. Ja, det er lidt voldsomt det der. Hvad siger dommeren? Blok frispark. Længere væk. Der. Altså kommet op i offensiven, og så har de smidt Morten Marinus ned på mål. Den rammer hånden, så er der straffe, ikke? Videre. Ej, så bliver der trucket fra Manu Sareen. Det er nærmest... Kæmper indad. Øj! Så kommer Horten tider frem. Ja, det er første advarsel. Endnu en gang lidt Morten Marinus i den grad taklet igennem på Morten Manu Marinus Sareen. skal spille resten af kampen uden bokser, som reglerne er i slik fodbold. Man kan se, at han er lige så uenig i Manus fodboldspil, som han er i hans kirkepolitik. Med den ligestillingstrang er det nærmest for at få ære at blive taklet bagfra. Er du klar? Godt kæmpet, Jens. Og rødt indkast. Vi er i gang igen. Nu er det med at få de sidste ressourcer fundet frem. Jeg er simpelthen gået til den nu. Altså det undrer mig, hvorfor de blå ikke bruger Torsten Schack mere offensivt. Også fordi, sådan cirka samtlige andre blå spillere vil fylde mere i målet. I halv breakdance, halv fodbold. De mangler ekstra tur på det hold. Så er det Manu, der slider sig til mål. Morten Marinus turde simpelthen ikke blande sig, og Manu Sareen gør det til 7-4. Det er et fordel ved at have en udskifter, der viser sig tydeligt. Ja. Jørgen Abu-Bakr har ikke været på banen her i anden halvleg, det er som om. Det er tak så meget voldsomt, det er rød, der går ind. Og Manu igen den. Ej! Svært at få træk på Det bolden. virker som om, at Jens Joel kan simpelthen kun ramme målet, når han er under gedin pres. Og det er Troels Lund, der endnu en gang er farligste mand for blå. Er det min hånd? Tæmme. Hvad siger? Kom lige op. Det var kampen! 7-4 til rød. Det endte altså med en rød sejr. Og præmien er sponsoreret af Vitamine Bedre, der er selvfølgelig både til vinder og til nummer 2. Kun til vinderen. Nummer 2 for æren. Den er så meget gerne. Ja, det er rigtigt. Tak til spillerne, tak til folk, der kommer bakket op.
Sådan der. Så kommer produkterne nu bag. Det var faktisk voldsomt, at de der tjekkerne var disciplineret i forhold til Hvordan synes I kampen gik? Opførte de sig ordentligt? Det er fint med, at du... Den er virkelig ordentligt tryg. Opførte de sig ordentligt, spillerne, herre dommer? Jeg synes, det var meget fint. Har du en kommentar? Det var intenst, men det var færre spillere. Det er godt at høre, tak. Så giver det jo lidt